navn er Alex Arntzen. Jeg er kulturordfører for Dansk Folkeparti og sidder også i byrådet her i Odense. Min yndlingsfilm er John Boorman. Den har en helt fantastisk åbningsscene, hvor den ene af de fire fyre, der skal på udflugt på kano op af floden, begynder at spille lidt på sin guitar, og så er der en mongol, der sidder med sin banjo og kopierer ham. De udvikler en duel, og den duel, den sætter hele tonen for resten af filmen, som handler om, at det her område skal oversvømmes, og derfor skal de her mennesker flytte, som bor der, og de hævner sig så på de her fire, der helt uskyldigt tager op af floden, og det bliver en kamp for overlevelse. Jeg vender hele tiden tilbage til den sammen med mine venner. Det er en fremragende film.